Hvad så der YouTube? Jeg vil starte en lille Shatters Let's Play, hvor jeg bruger det mod, der hedder Shatters mod. Og jeg starter en jungle, som ikke er noget om. Og ja, så synes jeg ser meget bedre ud, det her Shatters mod, i forhold til det normale Minecraft. Men problemet er bare, at jeg ligger med det. Det gør nok ikke i videoen, men ja, det, ja. Hvis der er lidt mere hak noget træ. Sådan. Nu lad os gå på udflugt til at starte med. Søget ser vandet. Okay, jeg tager lige. Okay, bare sådan der. Så jeg kan også se vandet rent faktisk. Det var en miauerkat, som jeg kalder dem. Det er et sted, som ikke er junglen. Men ja, jeg har også optaget en julespecial, jeg optager. Ja, nej. Jo, jeg har optaget en julespecial, men bare nej til det, jeg lige vil sige. En blomst. Nej. Svampeblomst. Og ja, jeg er forkølet, fordi vi er december måned, så... Køer! Hvordan kan... Jeg bliver... Nå. Jeg har en leder. Ej, så jeg lige holde på peaceful. Bare lige sådan i stand til at få mad og sådan lidt. Ellers dør jeg sult. Og det er ikke så godt. Den lægger utrolig meget, så jeg kan se igennem hvordan der får. Og det er pænt godt, hvis jeg kan få en seng. Time to strike. Jeg har fucking ondt i tænderne. Sindssygt, det går ondt. Altså, jeg er til en pige. Jeg kommer efter jer, for. No. Jeg fik kun lidt. Jeg kan høre får. Den her var. Hvor kunne det være? Jeg kan ikke finde flere får. Men jeg kan høre rundt. Grise! Giv mig jeres kød.
Så finder ud af den her jungle. Jeg tror, de har gjort junglen meget... Det er stadig kun 1,6 det her. Ups. Men vil du lige lægge lang? Se, jeg gør det ondt. Mine tænder. Jeg tror, jeg skal til tandlægen. Det gør næsten. Jeg skal lige finde ud af den her jungle. Se, hvor den står. Enten så er jeg bare gået lige den modsatte vej af udgangen, eller så spawner jeg lige midt inde i centrum. Det er bare nederen. Hvorfor bevæger de sig ikke? De burde bevæge sig. Det er også lige meget. Ja, selvfølgelig hav. Det var en søg her. Jeg kunne ikke have den på tegning, på grund af, ellers så lægger jeg utrolig meget, når jeg optager. Det vil være pænt irriterende at se på. En ørken. I den nye 1,7 tror jeg, 1,7, der tror jeg det er utrolig sværere at finde ørkener. Jeg tror det gør. Så er det på normal. Okay, det er fint. Okay, jeg tager lige noget på tiny igen. Og jeg er også på en lille skærm, fordi I kan se min mus, den er større end den plejer at være, så nu er den helt ud af spillet. Sugarcane, så det kan jeg bruge til noget, så kan jeg charge. Ja, jeg tænker hurtigt. Sindssygt mørkt. Okay, der kan jeg gå ned uden pickaxe. I hvert fald en sten pickaxe kan jeg gå ned uden noget. Jeg kan ikke gå ned uden en sten pickaxe. Jeg har lige siddet og set en film, men jeg kan ikke nævne hvad det er, fordi der er sikkert copyright. Så. Jeg kan ikke se en diesel. Det kan ikke engang bare lidt bedre. Jeg har brug for kul, altså. Jeg kan ikke finde noget at snakke nu. Det er ikke så godt. That's not good. Hello, Mr. Piggy. You're gonna die now. And you die. Okay, lad os bygge et hus her. For julestemningen. Okay, her 7 svinekoteletter, og så... Men stop.
Jeg har brug for at hurtigt lave en farm, så jeg kan få de her køer. Jeg har brug for weeds. Bare et stykke. Fik jeg ikke et eneste stykke ud af alt det der reed? Okay, jeg har 4 seeds. Jeg vil lige hurtigt crafting table. Sådan. Jeg hurtigt en læ. Sådan. Gro. Så jeg tager lige hurtigt og jeg kan godt lige se, det bliver bælragende mørkt om natten i Minecraft, og man har shaders mod på. Tror jeg i hvert fald. Jeg mener. Det er mit sted. Okay, vi kan i hvert fald ikke komme ned. Så lad os lige få udhullet afsted. Skal nok ikke gøre det der med sandet. Det ville være en rigtig dårlig idé. Yes! Gold! Ja, okay, jeg bliver rigtig overrasket over kun, men stadigvæk, det er pænt vigtigt, fordi jeg kan jo ikke sende det. Og der var godt lige for en kul. Nå, jeg synes bare, jeg kunne høre lava. Jeg synes, jeg kan høre kul. Eller, ikke lava. Ja, jeg synes, jeg kan høre kul. Ja. Ej, jeg synes, jeg kan høre noget lava. Sådan. Så har vi vores elhjem her. Så lige hurtigt ned og have fat i noget jern eller sådan lidt. Hvor er det heldigt! Vi skal et skridt længere. Sindssygt var det heldigt. Men jeg tror, jeg skal til at sige farvel nu. Men det her, det var starten på min Shadders mod Let's Play. Men vi ses YouTube. Hej hej.